Jo, altså med, og velkommen til endnu en video. Det er efterhånden et stykke tid siden, jeg har sagt det. Men ja, nu er vi her igen. Hvem i alverden har forventet det? Det ved jeg ikke nok selv. Nogle gange sker der mirakler. Og et af dem er i dag. Men okay, jeg ved ikke, om I kan høre det, fordi det er så langt sted, men jeg er en smule småsyg. Det passer desværre lige med, at B+ er blevet åbnet her i går, synes jeg det var. Og så tænker jeg ellers bare, at vi skulle ranke op til B+-dagen nemlig. Vi kan også se, at der kommer en løbende der. Men så skal det være allerede B+, skal vi tjekke. Jeg skal bare være eller andet. Den inventory der har 10 dB, 3 string og så et Protex Alex-sæt. Bare tænker, at vi skal hen og aflevere her. Nu skal man se, at så til dem, der ikke rigtig har fulgt med og ligesom ved kraven, så er der 5 stacks brød. Røver VV'en 2 gange. Være medlem af en bande level 12 eller over. Betale loot for bandeområdet 2 gange. Og så betale nogle penge, det kommer an på hvilken rank man er. Eller om man overhovedet har rank. Aflevere 4 stacks iron blocks. 10 AO tokens og så 10 dB, 3 string kan vi lige aflevere der. Så det aller sidste her, det er et B-player hat. Det kan jeg sådan set vælge hvilket som helst. Det er nok bare dumt at gøre det. Jeg er klar til at rank op til B+. Ja tak, godt det der. Jeg har kun set en lille bitte smule af B+, så er det ikke fordi, at jeg har det største indtryk endnu allerede. Jeg kan godt se, at ligesom i A+, der er det meste RNG er lovligt allerede. Så ja, jeg tænker, at vi lige kan få førstehåndsindtrykket her. Jeg har set det sådan rigtig lidt. Jeg synes, at det har været lidt stort, hvad jeg lige har set af indtil videre. Altså, jeg skal i hvert fald lige først lære at finde rundt i B+ i hvert fald. Jeg synes, det er sådan rimelig stort. Men ja, ellers har jeg også en masse clips, som jeg også har samlet. Det er faktisk grinen, så skulle jeg tage bandområdet sidste gang. Så når jeg lige at tage den, og så får jeg panden hit i en level 12 band. Det er et klip, hvor jeg blandt andet også se, og så er der også noget med alle de der summer crates, som jeg også stadig er klip af, som jeg ikke har vist endnu. Nu vil jeg ellers bare smække op nu, og så håber jeg ellers bare, I vil nyde videoen. Så ses vi bare derude alle sammen. Hej hej. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. Why I gave you everything, held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me, hold your hand while the pain was over, keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares too. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me.
Så den der alt sammen sådan noget, vi skulle også til vej til på den her video. Jeg håber, I nød den. Og hvis I nød den, så smid da gerne et like og subscribe, hvis I allerede har gjort det. Tjek lige min nyeste video ud, som jeg lavede ud for et par dage siden. Eller måske en uges tid siden. Ja, hvis I ikke har set den nu, så tjek det også gerne den ud. Og så ses vi ellers bare i næste video alt sammen. Hej hej!